I dag skal vi se på opstillingen, som vi kender fra tavle 8 fra klasseundervisningen. Opstillingen på tavle 8 beskriver en sekvensmaskine, som har fire tilstande: A, B, C og D. Opstillingen beskriver samtidig en såkaldt styrbar sekvensmaskine, i det den er forsynet med et brugerinput, som bestemmer, hvilke af tilstandene vi vil gennemløbe inden for en sekvens. Og der er to muligheder. Enten gennemløber vi tilstandene A, B og C, eller også gennemløber vi tilstandene A, D og C. Og jeg har bygget opstillingen her på vores breadboard, hvor vi har en 74-163 kreds, som indeholder de to flipflopper, vi skal bruge. Så har vi en 74-04, som er en digital inverter, og det skyldes, at vi ikke har adgang til de inverterede kurer på den chip, jeg har valgt til flipflopperne, så der skal vi altså selv udføre inverteringen. Så har jeg en 7408, som er en AND gate, og jeg har en 7432, som er en OR gate. Og de sidste to chips, dem skal vi bruge for at realisere de excitationssignaler, som vi skal have puttet ind i D0 og D1. Og D0, den fandt vi ud af på tavle 8, at den skal være lig med Q0 inverteret gange Q1 inverteret. Så det bruger vi altså AND gaten og inverteren til. Og D1, den skal være lig med Q0 plus brugerinputtet, som hedder R, gange Q1 inverteret. Så der får vi altså brug for alle gatesene. Selve brugerinputtet, som skal komme ind igennem AND-gaten, det er lige nu forbundet til GND, altså til 0 volt, og det vil sige, at lige nu har vi et digitalt 0-tal. Så har jeg forbundet mit testboard til henholdsvis Q1 og Q0, så vi kan se, hvad det er for en sekvens, vi kommer til at gennemløbe. Og hvis jeg trykker på en af knapperne herover, så får kredsløbet netop et klokkesignal, og vi kan altså se, hvad der sker. Lige nu har vi Q1 lige med 0, Q0 er lige med 0, det vil sige, at vi er i tilstand A. Og når brugerinputtet står til et 0-tal, så betyder det altså, at vi skal gennemløbe den sekvens, der hedder A, B, C. Og hvis jeg klokker en enkelt gang, kan vi se, at kredsløbet viser nu Q1 lige med 0, og Q0 er lige med 1, og det svarer ganske rigtigt til tilstand B, hvis vi sammenligner med tavlebilledet. Klokker jeg en gang mere, så er det Q1, der bliver 1, og Q0, der bliver 0, og det svarer til tilstand C. Klokker jeg en tredje gang, så er vi tilbage i tilstand A. Vi kan også sætte kredsløbet til automatisk og klokke sig selv, og vi kan se, at vi gennemløber sekvensen A, B, C, A, B, C. Ændrer vi nu brugerinputtet, så ændrer vi også på sekvensen, så vi fjerner brugerinputtet fra GND og flytter det hen til en VCC. Nu har vi altså et digitalt ettal på brugerinputtet R, og vi skal gennemløbe sekvensen, der hedder A, D, C. Og trykker jeg nu en enkelt gang på klokknappen, startende i tilstand A, så kan vi se, at begge lysdioderne lyser. Vi har altså to ettaller, og det svarer til tilstand D, ganske som vi forventede. Trykker jeg en gang mere, kommer vi til tilstand C, og endnu en gang tilbage i tilstand A. Og igen kan vi se, hvis vi sætter den automatiske sekvens i gang, at det passer ganske nøje med det tidsforløb, vi ser på tavle 8. På tavle 8, der skifter brugerinputtet R tilfældigvis, imens vi er i tilstand B. Men vi kan på tilstandsdiagrammet se, at vi reagerer udelukkende på brugerinputtet, når vi er i tilstand A. Det vil sige, om vi ændrer brugerinputtet, når vi er i tilstand B, C eller D, det gør altså ikke nogen forskel. Og nu kan vi jo prøve. Vi kan jo prøve at fra tilstand A går vi til tilstand D. Nu ændrer jeg brugerinputtet, mens jeg er i tilstand D. Tilbage til et 0-tal, men vi kan se, at vi gør sekvensen færdig, D til C, C til A, og først når jeg klokker endnu en gang, kommer vi til tilstand B, og vi er altså tilbage i den anden sekvens.